Jeg vil godt have lov til at byde velkommen til denne næste udsendelse i serien om Martinus kosmologi. Det er sådan, at vi kører en serie på 30 udsendelser, og vi er nu i denne udsendelsesrække nået frem til at skulle beskæftige os videre med de åndelige kosmiske tilværelsesplaner, som Martinus kosmologi rummer så meget information om i forbindelse med det totale verdensals sammensætning. Og her i studiet har jeg som sædvanlig forfatteren og kursuslederen og foredragsholderen Per Bruus Jensen. Velkommen igen. Og vi skal kaste os ud i først en lille opsummering. I de tidligere udsendelser har vi gennemgået forskellige riger, lige fra planteriget, dyreriget, det Martinus kalder det egentlige menneskeriges både fysiske sektion og åndelig sektion, samt det, der kaldes visdommens rige, og sidst den guddommelige verden. Fra den guddommelige verden kom der signalementer om helt nye måder at huske på og vende sig bort fra den ydre verden ind til en indre verden, og det skal vi kigge lidt nærmere på, både i form af, hvad der rent faktisk sker for væsenet, men også hvad det betyder for dets videre færd igennem evigheden. Og det var måske ligesom på tide at opsummere vores lille rejse, set ud fra reinkarnationens fantastiske synspunkt her. Når vi nu er nået til, skal vi sige, ikke vejs ende, for det er det jo slet ikke, men skal vi kalde det en rundgang, som er nået til en slags kulmination i en åndelig verden i hvert fald. Så hvad med en lille sådan kort rundgang i reinkarnationstanken? Jo, det var måske meget apropos, fordi lytteren kan måske få det indtryk, at det egentlig er en uoverskuelig række riger, man skal gøres bekendt med. Og det er det jo så til gengæld absolut ikke. Der er tale om 6 riger, og det har vi vist nok også nævnt tidligere, men det fortjener vist at blive omtalt igen. Der er i alt 6 riger, og vi har nu talt om de 5 af dem, og mangler sig altså det sidste rige. Og det er jo det rige, Martinus kalder salighedsriget. Og der gælder det for dette salighedsrige, at det er helt i overensstemmelse med de problemer, vi var inde på sidste gang, der opstår for Adam og Eva, for nu at inddrage de begreber, vi kender fra denne gammeltestamentlige myte, som jo er et vældig fint billede af den situation, der rent faktisk består. Det bliver aktuelt for Adam og Eva at forny kendskabet til det såkaldte mørke, til det onde, og det forudsætter, at de kan skaffe sig adgang fra den paradisets have, de lever i, til den fysiske verden. Det betyder, at det rige, som vi nu skal til at tale om, altså det såkaldte salighedsrige, at det i lighed med det, vi tidligere har talt om som det rigtige menneskerige, altså det rige, som nutidsmenneske står over for at skulle erobre, det salighedsrige, det er også et overgangsrige mellem åndelig verden og fysisk verden. Det var det rigtige menneskerige jo, i det, der jo der var tale om en fysisk sektion og en åndelig sektion, det var vi jo inde på. Og det er jo simpelthen fordi, at når vi taler om det rigtige menneskerige, så taler vi om væsener, der har levet igennem en fysisk periode og skal omstilles til at leve i en åndelig verden. Og nu, når vi taler om det væsen, der kommer fra den guddommelige verden, vi var inde på i den sidste udsendelse, og som har kurs imod den fysiske verden, så indebærer det jo naturligvis, at det rige, som det skal passere igennem og som skal muliggøre det, at det også er et overgangsrige mellem åndelig og fysisk verden. Men nu kursen er altså modsat rettet, sådan at først så må vi tale om en åndelig sektor af salighedsriget, og dernæst en fysisk sektor af det samme salighedsrige, og hvor denne fysiske sektor i øvrigt er kendt af os, nemlig som det såkaldte mineralrige. For mineralriget, det er den fysiske virkeliggørelse af salighedsriget, den fysiske sektor af salighedsriget. Og denne oplysning, den kan man uden videre kæde sammen med det, vi var inde på sidst, nemlig med hensyn til den fremgangsmåde, som Adam og Eva benytter rent praktisk, når det drejer sig om at begå syndefaldet og vende sig bort fra Gud. Ordet synd betyder, som jeg var inde på, at vende sig bort fra Gud, og det gør Adam og Eva, altså det guddommelige væsen, der har kulmineret og udlevet den guddommelige verden. Det gør dette væsen jo ved at synke ind i sin egen erindring om den fjerne fortid, det har bag sig. Ja, vi talte jo netop i Kristus om vores begrundelse for, hvorfor det her skete. Altså kontrastprincippet, netop, at væsenet ikke mere var i stand til at kunne opleve lyset og holde det ud, hvis man kan sige sådan, det havde ingen livsoplevelse ud af det.
Det skal fornyde sin individualitetsfølelse, sin jeg-følelse. Ja, så derfor var det nødvendigt at vende sig mod sin egne erindringer. Ja, for det var den eneste måde, man kunne få kontakt med disse ting på, fordi man kan ikke uden videre fra den ene dag til den anden i den guddommelige verden omstille sig organisk, sådan at man rent faktisk kan opleve den fysiske verden og dens vilkår. Og så derfor er der kun én vej, og det er at søge ind i sin egen erindring om dengang man tidligere levede under disse forhold. Og det er netop det, at det guddommelige væsen gør. Og igennem denne proces, som jo strækker sig over umådeligt tidsrum, vender det sig langsomt bort fra den guddommelige verden. Det mister efterhånden helt følingen med den, og dermed har det de facto vendt sig bort fra Gud. Hvordan ser det ud for andre væsener i den guddommelige verden, at væsenet ligesom vender sig bort? Altså, her siger vi jo, man vender ryggen til og går bort, ikke? Ja. Men det er ikke helt den samme måde. Nej, man kan sige, at det er lidt i retning af, at væsenet, det er fra, at det havde, altså hvis nu man tænker sig, at det var et spørgsmål om at have en telefon, og man kan ringe hinanden op. Den åndelige verden er jo en bølgelængdeverden, hvor man kontakter hinanden ved at stille ind på den, man vil i kontakt med, rent interessemæssigt. Og igennem det, så opnås der automatisk kontakt med vedkommende. Men de væsener, vi her taler om, de har så at sige koblet en automatisk telefonsvarer på. De er ikke at træffe. De har fået hemmeligt nummer. Ja, i en vis forstand. De er simpelthen ikke at træffe. Og det betyder, at efterhånden kan man ikke komme i kontakt med dem. Til at begynde med, så er det vanskeligt at få kontakt med dem. Man kan, hvis man skal tale i sprog, vi forstår her, så er de ligesom distræte og ikke til at rigtig at komme i kontakt med. De optager andre ting og svarer i øst, når man spørger i vest osv. Det er sådan lidt i den retning. De er simpelthen absent-minded, altså fjerne og ikke rigtig til at få føling med. Og deres aktivitet udadtil, altså deres bidrag selv, kan være på efterhånden et meget lille sted. Så på den måde fjerner de sig fra deres føling med den ydre verden. Så kan man til gengæld tilføje, at det jo ikke ensbetydende med, at de sådan forsvinder fuldstændig fra scenen. De funktioner og processer, som de er afhængige af for at kunne gennemføre denne erindringsproces, har nogle virkninger i den ydre verdens materie. Men det har nærmest karakter af en slags nordlysfænomener og sådan noget. Altså den åndelige materie danner sig til i forskellige formationer, som ikke direkte fortæller, hvad det er, dette særlighedsvæsen oplever, men som er et symbolsk udtryk for det. Ligesom man kan sige, at hvis vi har drømme, så er det meget tit sådan, at de også er symbolsk udtryk for noget bagvedliggende, for noget dybere liggende. Og det gælder også for de processer, som kommer i stand i den åndelige materie, som følge af særlighedsvæsenets erindringsliv. Nu det der, at de vender sig bort, har altså en bivirkningseffekt, kan man sige. Altså der stadig kunne opleves det, du kaldte nordlysfænomen, hvis vi skal have noget, der overhovedet kan sammenlignes med det. Men den største effekt er jo selvfølgelig på dem selv, for det er vel der, at det sneer. Altså det handler om, det er den vende sig ind af. Det er klart. Det er selve processen. Det er klart. Og det indebærer, vi taler jo foreløbig kun om den åndelige del af dette særlighedsrige. Og det er ens betydende med, at væsenet i denne periode simpelthen fordyber sig i sig selv. Og på den måde mere og mere intens søger tilbage til erindringen om sin fortid og sin fortidige berøring med mørket. Alle de ting, det egentlig længes efter nu. Vi kommer nok lige til at gentage for eventuelle nye lyttere, ja. En decideret berøring med mørket og det onde og det ubehaget. Ja. Hvad var det, der var grundlaget for det? Fordi hvem sidder og svælger i sine slagterier og ubehagelige ting, man har foretaget og gjort? Men mindre det ligesom har et andet skær, ser anderledes ud. Eller? Ja, men det er sådan den anden side af sagen. Kender vi jo eksempler på, at mennesker har været igennem meget barske oplevelser, og når der så er gået til pastmål og tid, så dvæler de med forkærlighed netop ved disse oplevelser og ynder meget gerne at fortælle om dem. De kommer ligesom til at stå i et gyldent skær på en eller anden måde. Og det gælder også med hensyn til de mørke erindringer, som væsen søger tilbage til. Den måde, de bliver oplevet på, er ikke på den samme realistiske vis, som dengang de rent faktisk blev oplevet. De er også kommet til at stå i et gyldent skær. Og det hænger sammen med, at sådanne erindringer, der er lejret i et væsens åndelige struktur, og som har været til stede derigennem tilstrækkelig lang tid, den er genstand for en slags forvitringsproces, en slags kosmisk-kemisk forvitringsproces, der bevirker, at det egentlige barske, det der var den egentlige brød i oplevelserne, dengang de rent faktisk fandt sted, det bliver ligesom vasket væk. Og tilbage er oplevelsen så i en form, som i det øjeblik, den bliver kontaktet, giver anledning til
er en salighedsoplevelse rent faktisk. Noget retning er netop det, man kan opleve, hvis folk for eksempel fortæller om deres soldatertid. Soldaterhistorier. Man skulle jo tro, når man hører disse soldaterhistorier, at der ikke har været noget mere skønt at opleve end netop det, som de har været igennem. Kravle rundt i mudder. Akkurat. Og man ved jo udmærket godt, at det var absolut ikke behageligt, mens det fandt sted. Men det får man jo indtryk af, at det rent faktisk var. Og sådan står det for disse veteraner eller disse mennesker, der har været soldat for lang tid siden. Og dermed kan det tages som et billede på den måde, salighedsvæsenet oplever sine erindringer om det fortidige berøring med mørket. Også det kommer til at stå i strålende gyldenskær, og derved er der så at sige en forførisk magt knyttet til det. Martinus kalder det jo ligefrem guldkopier, den form som disse erindringer antager som følge af denne forvitringsproces. Han kalder det guldkopier og understreger, at når salighedsvæsenet får føling med dem, så giver det anledning til netop ekstase, ligefrem ekstaseoplevelse, altså under alle omstændigheder salighedsoplevelse. Og det er jo derfor, han kalder dette sjette rige for salighedsriget. Det er jo netop fordi, at oplevelsen af det onde, set over dette enorme tidsperspektiv, giver anledning til udpræget salighedsoplevelse. Det nærmeste salighed, som vi som enkelte individer kan opnå eller kan få forbindelse med, ja, det er selvfølgelig, når vi jubler og begejstrer os og føler os i den syvende himmel, har man nogle sjove ord. Nu er det jo kun den sjette, efter det, jeg kan regne ud. For salighedsriget er vel egentlig at sammenligne med det begreb, som man siger, jeg føler mig i den syvende himmel. Det er jo altså kun den sjette, så vidt jeg kan regne ud. Ja, både og. Man kan tage mineralriget med, og så sige, at det er syv. Nej, fordi hvis man endelig skal tage det alvorligt, det der med den syvende himmel, så henfører det i højere grad til, at den åndelige verden, når vi ser bort fra salighedsriget, at den åndelige verden, set som et ophold i Guds bevidsthed, er opdelt i masser af forskellige sfærer. Og dem kan man så igen gruppere i overordnede zoner. Og der ser det ud til, at mystikere og andre, som har kunnet kontakte denne verden, de har fået indtryk af, at der er syv himle, altså syv hovedområder, som overstråler hinanden efterhånden, så man stiger op igennem dem. Og den syvende, det er altså den højeste opdelelse, man kan opnå. Det er sådan set det, der ligger i den syvende himmel. Fordi der er jo kun seks riger, og så er der så et plan nedunder, som koordinerer dem og sørger for at holde styr på det hele. Fordi der er jo i virkeligheden syv grundenergier, hvor den syvende styrer de seks andre og sørger for, at de passerer igennem de vækster, det generationskredsløb, vi også har talt om tidligere. Men altså rent oplevelsesmæssigt, så er der disse seks riger, hvor salighedsriget er det sjette og sidste. Den salighed, som væsenet nu oplever her, hvad er det tætteste, vi kan komme på det, hvis vi skal prøve at definere, hvad er det egentlig, det væsen oplever? For det er jo i sig selv meget abstrakt at høre, at det ekstaserer i sine egne oplevelser, der er formet som guldkopier. Det lyder jo meget sådan, svært at håndtere. Både og, altså det som man kan tage udgangspunkt i, det er jo som sagt, at denne kontakt med de fjerne mørke erindringer, som altså vel at mærke står fuldstændig naturalistisk klart for væsenet, fordi det er jo samtidig den situation, at dets hukommelsesevne kulminerer. Så det vil sige, at det kan etablere sig et så klart forhold til disse fjerne tider i sin erindring, at de lyslevende træder frem for det, så det er ikke ligesom når vi andre mere eller mindre tåget og vagt husker noget, vi oplevede tidligere. Det træder simpelthen frem i materien fuldstændig som om, at det blev genoplevet, og det kan jo også selv gruppere om på det og begynde at redigere i disse fortidige erindringer, hvis det vil det. Det som er pointen i det, det er altså, at til trods for, at det fremtræder lyslevende og naturalistisk i den åndelige materie, som væsen stadigvæk kan håndtere med den udrustning, det har til rådighed, efter at det har forladt den ydre verden, altså i sin indre verden, opbygget et helt univers af sine egne erindringer. Den måde, det fremtræder på her, det er som følge af denne forvitringsproces i et forklaret og et gyldent skær, som giver anledning til en almen salighedsfornemmelse, svarende til det, vi kender netop fra folk, der fortæller soldaterhistorier, eller som har oplevet andre barske ting, som, hvis man tænker på det for sit eget vedkommende, må erkendes, at det er forbundet med en utrolig dragende magt, en forjættende følelse, en løftende følelse, der er helt fantastisk. Men det er ikke gjort med det, fordi denne følelse, den kan koncentreres og accelereres og øges til en sådan højde, at der bliver tale om ligefrem ekstase. Og i det øjeblik, det er tilfældet, så oplever væsenet noget, som vi
kan få en forestilling om, hvis vi tænker på den seksuelle orgasme, som vi kender. Ja, den er en bleg afglans af det, salighedsvæsenet oplever, når det kommer højt. Og det, som salighedsvæsenet tilstræber med sin erindringsproces, det er jo naturligvis i samme øjeblik, det opdager denne mulighed, det er at håndtere tingene på en sådan måde, at det påkalder sig selv og frembringer denne ekstaseoplevelse for sig selv, så hyppigt som det kan lade sig gøre. Og det er der utrolig rige muligheder i og muligheder for, blandt andet fordi væsenet kan med sit intellektuelle apparat, som det stadigvæk har til rådighed, vi skal jo huske på, at det har jo lige forladt den guddommelige verden, og det vil sige, at det har stadigvæk en meget høj intuitionsevne til rådighed. Det har som sagt hele sin hukommelsesevne på kulminationen, og det har også stadigvæk et betydeligt mål af intelligens til rådighed. Og disse intellektuelle evner bruger det tilsammen på en sådan måde, at det jævnligt løfter salighedsoplevelsen op til ekstaseplanet. Og det er jo i endnu højere grad derfor, Martinus omtaler dette rige som salighedsrige. Der vil nok være nogen, der vil stille spørgsmålet, nu har man forladt den åndelige verden. Jamen, hvor er man så henne nu? Salighedsverdenen, er det også stadigvæk en åndelig verden, eller er vi begyndt at komme i det fysikken, eller hvor er vi henne? Altså, den del af salighedsriget, som væsenet oplever, når det definitivt har forladt den guddommelige verden, det er jo en åndelig sektor. Det vil sige, det er stadigvæk en rent åndelig verden, og det vil igen sige, at den materie, som væsenet, salighedsvæsenet, bygger sine oplevelsespanoramaer op i, om end det sker på et indre plan, det er stadigvæk den åndelige materie. Så det er en åndelig proces, og det er det åndelige rige væsenet befinder sig i. Og følgen er jo også den, at de virkninger, det har udadtil, selvom salighedsvæsenet ikke selv er bekendt med dem, eller optaget af dem, eller opmærksom på dem, så kan de udefra af andre væsener, for eksempel væsenerne i den guddommelige verden, kan de jagtages. Netop som nordlysfænomener, eller som det, man for eksempel kender på solen med disse vældige udbrud solprotuberanser, altså vældige udladninger af energi udadtil, som altså salighedsvæsenet ikke selv styrer og koordinerer, men som simpelthen bare finder sted i konsekvens af de ekstaser, som det pågældende væsen selv oplever. Og det kan være en fantastisk oplevelse for de væsener, der uden for salighedsvæsenet, at jagtage disse udslag, og især når det kommer til ekstaseplanet, fordi det giver sig udtryk i utroligt fine materieformationer, som altså nordlys er et eksempel på, uden at det altså kan forstås på den måde, at nordlys er udtryk for salighedsoplevelser. Det er det nemlig ikke. Men det er bare et eksempel på det. Man kan, hvis man ligesom vil have et samlet billede af, hvad det egentlig er, vi har talt om med disse seks riger, vi har været igennem, og hvor vi nu beskæftiger os med det sidste, så kan man ligesom se på hele den proces, vi har talt om, hvor vi startede med det rent fysiske tilværelsesplan, og så hvor der sker en udvikling frem til, at man så træder gennem det rigtige menneske ind i den åndelige verden, opholder sig der umådeligt lang tid, og så ender man så i salighedsriget for så at vende tilbage til den fysiske verden. For ligesom at forstå, hvad det handler om, så kan man lægge det ind i det billede, som vi har af reinkarnationens proces. Den har vi jo talt om tidligere, og det handler jo om, at man har et fysisk liv, som vi er inde i nu for eksempel, og det strækker sig over en vis tid, kortere eller længere, så dør organismen, og man træder ind i den åndelige verden og har et vist ferieophold der et stykke tid, og så vender man tilbage fra den åndelige verden til den fysiske verden for at fortsætte sin udvikling der. Og det samme er egentlig tale om her, bare på et overordnet plan, at væsenet har en lang periode i den fysiske verden, der strækker sig over millioner af år, modsat et enkelt fysisk liv, der bare strækker sig for menneskets vedkommende over ca. 70 år, så er der jo tale om hele det udviklingsforløb, vi er inde i, der spænder over millioner af år, og som fører os frem til den åndelige verden, der også så giver plads for en millionårig oplevelsestilstand, og som så til sidst ender med at føre os tilbage til den fysiske verden, altså i et kredsløb. Og man kan sige, her ser vi reinkarnationens princip fuldbyrde sig i en overordnet format, i en overordnet skala, i forhold til det, vi er vant til at tale om, når vi taler om reinkarnationen. Men det er i hovedsagen det samme princip, der gør sig gældende. Dette, at reinkarnationens princip jo har en overordnet faktor, som nu er helt enormt stor, kan jo forlede os til at tro, at vi således vender tilbage til noget af det samme. Altså kort sagt, ja, at det er en cirkel, vi sidder og taler om. Ja. Et lukket kredsløb. Ja. Og det er det ikke. Nej. Det er det ikke. Og det er det for øvrigt heller ikke, når det drejer sig om reinkarnationen. Fordi man starter altid op på grundlag af de erfaringer, som er vundet i tidligere liv. Det er ligesom den platform, man går ud fra.
i den almindelige reinkarnation, vi taler om. Og det gælder også for salighedsvæsenets vedkommende, at når det træder ind i den fysiske verden igen, hvilket ikke er blottet for vanskeligheder, det kan vi vende tilbage til senere, det er ikke noget, der sådan bare sker fra det ene øjeblik til det næste. Det er en langvarig proces, som er forbundet med mange elementer, altså som er afhængig af en masse elementer, der skal virkeliggøres. Men når det så er lykkedes at træde ind i den fysiske verden igen, så er det ikke i en gentagelse den form, man forlod den med, dengang man for længst forsvunden tid var i den fysiske verden, og der voksede ud af den som følge af den udvikling, der var foregået, og som førte frem til det rigtige menneske. Så det er en helt ny form, og ikke alene en ny form, men så at sige på et overordnet plan. Men for at forstå rigtigt, hvad det handler om, så bliver vi jo nødt til at tale om det, Martinus kalder de forskellige kosmiske organismeprincipper, og det er jeg ikke helt klar over, om det er emne for udsendelsen her. For hvis ikke det er tilfældet, så skal vi måske forlade det og nøjes med bare at tale om, at det, der egentlig vil gælde for menneskets vedkommende, hvis vi nu tænker os menneskets fremtid, der består i, at vi først gør os færdige med den fysiske verden, vi er inde i, kommer ind i den åndelige verden, er der igennem over millioner, når frem til den guddommelige verden, og derfor ind i salighedsriget, og skal ind i den fysiske verden igen. Den måde, vi til den tid vil komme til syne i den fysiske verden, det vil være en form, der svarer til den klode, vi lever på. Og dermed er det sagt, at det at vende tilbage til den fysiske verden i et nyt kredsløb, det sker på et overordnet plan i en helt ny organismeform, udrustet med helt nye sanse, evner osv., sådan at den livsoplevelse, der kommer ud af det, virkelig er forbundet med fornyelse, med effektiv fornyelse. Og det er jo det, der er pointen i det hele. Det er jo det, Adam og Eva længes efter, der hvor de i paradisets have når frem til at lade sig friste til at æde af kundskabens træ på godt og ondt. Altså lade sig friste til at vende sig mod en interesse for selviskhed og den tilværelsesform, som den fysiske verden er rammen om. Disse oplevelser, som salighedsvæsenet har, de er jo ret konkrete for dem. Ja, de er yderst konkrete. De er lige så konkrete, som hvis man tænker sig, at væsenet rent faktisk død i den oplevelse, som der er tale om. Det er lige så konkret, som dengang oplevelsen rent faktisk fandt sted, men altså med den forskel, at brøden er taget ud af det. Det er egentlig negative, som væsenet dengang oplevede ved det. Det er taget ud af det, sådan at tilbage er kun det, som kan give anledning til, at oplevelsen rent faktisk fornemmes som salighed, at det tænder salighedsfornemmelse i væsenet at opleve det. Og jeg kan godt give et eksempel på, hvor konkret det rent faktisk er. Man kunne måske mene, at når man siger, at det er lige så konkret, som dengang det rent faktisk oplevede det, så er det sagt nok. Men jeg kan måske gøre det endnu mere virkeligt for lytteren ved at henvise til en erfaring, man har gjort inden for hjerneforskningen, specielt i forbindelse med udforskning af den sygdom, der hedder epilepsi. Det er specielt en forsker, der hedder Penfield, der har arbejdet med det. Og han gjorde det på den måde, at han afsøgte hjernen med sådan nogle elektroder, altså små elektriske følere. Og de indebærer, at der bliver sendt små strømstyrker til hjernen. Hjernehinden bliver simpelthen afsøgt og afskannet med disse følere. Og der skete det ved nogle lejligheder, at Penfield ramte nogle områder, som tændte hukommelsesfunktionen hos den pågældende, sådan at noget, der var blevet oplevet tidligere, pludselig kom lyslevende til syne for vedkommendes indre blik. Men altså på en sådan måde, at det så at sige var i stuen og fortrængte indtrykket af stuen. Det var så at sige inde i stuen. Det var så virkeligt, at ved en lejlighed, hvor patienten oplever en sommerfugl, der letter fra en skøn blomst, den har siddet på, der griber patienten spontant ud efter den for at fange den. Ja, altså ligesom det tredimensionelle biografoplevelse, ja, hvor ja, du har briller på og ja, sidder og dukker dig, når det kommer ud af lærredet. Ja, men altså virkelig så, det var så virkeligt, at han vedkommende fuldstændig glemte, hvor han var, altså i lægens konsultationsværelse, og griber ud efter sommerfuglen, som om han stod i selve oplevelsen af det. Og dermed er det sagt, så det formodentlig ikke kan misforstås, at det er yderst virkeligt, det som væsenet oplever i salighedsriget. Og det er jo ikke mindst takket være, at dets hukommelsesevne er op på sit maksimum. Man kan sige, at det er jo ikke kun egentlig den rene gentagelsesproces, at salighedsvæsenet altid... Det er det så ydermere ikke, nej. Den kører ikke bare 38 eller 36 mm film. Nej, nej. Væsenet er ikke henvist til kun at opleve den rækkefølge, det i sin tid er gået ind i
den hukommelsesbank, som det er gemt i. Fordi det er klart, at hele dette materiale, som væsenet nu genoplever, det findes jo i en eller anden form. Og man kan sige, at væsenet i sin åndelige struktur har en slags åndelig harddisk, for nu at tale i computersprog, hvor hele dets fortidige oplevelse er lagt ned. På en sådan måde, at det kan hentes ud igen, og så bringes til at virke i den åndelige materie, fuldstændig som om disse scenerier genopstår for væsenet i fuld skala og fuldstændig naturalistisk. Og ikke nok med det, men ydermere så kan væsenet, som jeg tidligere nævnte, jo også begynde at redigere i det, det vil sige flytte om på rækkefølgen, kombinere de forskellige oplevelser fra forskellige tider på en stadigvæk ny måde. Man kan måske henvise til nogle fjernsynsfilm, man ser engang imellem, hvor man blander tider sammen, hvor man laver en udsendelse, der viser en periode fra riddertiden, hvor der så pludselig optræder et fjernsyn i riddertiden. Ja. Og det, som det medfører for livet i riddertiden, eller omvendt, at en ridder pludselig kommer til syne i vores tid, og gebærder sig som om, at han lever her, men som ridder i rustning og plader osv. Og de konflikter, de morsomme situationer, det kan give anledning til, og som er stof til at lave den ene film efter den anden, det er noget af det, som salighedsvæsenet også kan, men på en meget mere overlegen måde, fordi det har en meget betydelig intellektuel udrustning til rådighed stadigvæk, og ikke mindst intuition, som jo netop er evnen til at få idéer, og det vil sige evnen til at udmønte og omgruppere hele dette kæmpe erindringsmateriale på den ene nye måde efter den anden. Og det er derigennem, det opnår, at det giver anledning til ikke alene salighed, men direkte ekstase. Det er igennem denne redigeringsproces og omgruppering. For nogen kan det måske lyde som om, det er det rene sandkassepjat, men det har jo en dybere betydning. Jo. Det har jo først og fremmest den betydning, at væsen rent faktisk kommer i berøring med noget, der minder om det længes efter, nemlig føling med mørket. Føling med det såkaldte ondes princip. Og når jeg siger det såkaldte onde, så er det jo for simpelthen at citere Martinus, fordi han siger jo om det onde, at det er et nødvendigt gode. Det er, hvad han kalder et ubehageligt gode. Og det er netop et gode på den måde, at det er simpelthen nødvendigt at kende det onde for at kunne værdsætte det gode. Det er nødvendigt at kende til faktoren ubehag for at kunne forstå og værdsætte faktoren behag. Hvis ikke der var nogen modsætninger til i tilværelsen, så var der jo heller ikke holdepunkter for nogen som helst oplevelse overhovedet. Og tilværelsens hovedholdepunkter, det er godt og ondt, eller behag og ubehag, eller yang og yin for at tale i taoismens sprog, altså modsætningernes par. Så derfor er alting nødvendigt for, at livsoplevelsen kan finde sted. Og det bekræfter sig også for salighedsvæsenets vedkommende. Og det, der har ud af det konkret, det er jo altså denne fornyede kontakt med det såkaldte onde. Og det er jo noget, der så i første omgang tilfredsstiller det behov, det har, som er opstået i den guddommelige verden. Men i et langløb er det ikke nok, at det bare genkalder sig erindring, ovenikøbet forskyndede erindringer fra fortiden. Efterhånden så skal der så at sige mere og mere whisky i sodaen i vandet, for at det virker. Og det medfører, at væsenet ganske langsomt og ikke mindst under ledelse af dets instinktenergi, der er begyndt at vokse meget kraftigt frem, automatisk føres frem til at få føling med den fysiske del af salighedsriget. Og det vil sige det, som vi her fra vores side kalder mineralriget. Når vi taler om, at det begynder at få føling med den fysiske verden, så opfatter de fleste jo det nok som en eller anden sansning, en oplevelse, et eller andet, den gør. Altså, nej, nu får den øje på den fysiske verden. Det var da interessant. Se der, den fysiske verden. Men det er jo slet ikke sådan, Martinus beskriver det. Det er det ikke, nej. Fordi den udfordring, som salighedsvæsenet står overfor, det er jo utrygtigt at omstille sig fra at være et væsen, der har i den guddommelige verden for forholdsvis nylig været suveræn med hensyn til det at udfolde sig i åndelig materie, og som har været tilsvarende suveræn i at udnytte alle de operationsmuligheder, som den åndelige materie byder på. Dette væsen skal nu omstille sig til, det er jo i virkeligheden meningen med det, og det, det dybest set længes efter, det er jo ikke alene at kunne erindre det mørke, men få direkte organisk kontakt med den verden, hvor det mørke rent faktisk udfolder sig, og det er jo den fysiske verden, altså her, hvor vi er. Og det kan et sådan det væsen, som har været super ekvilibrist i at udfolde sig åndeligt, ikke lige pludselig omstille sig til fra den ene dag til den anden. Det tager lang tid, og ikke nok med, at det tager lang tid, det er også forbundet med en gradvis proces, fordi væsenet kan ikke på noget som helst tidspunkt fikst og færdigt bare træde ind i den fysiske verden og gøre sig gældende der. Det er forbundet med en udviklingsproces, der spænder over meget lang tid, og den måde, vi her fra vores side
kender denne udviklingsproces på, det er simpelthen det, vi kalder evolutionen. Og som Martinus beskriver i mange enkeltheder, og hvor han gør opmærksom på, at evolutionen den tager kosmisk set sit udgangspunkt i netop mineralriget. Ja, den tager jo egentlig sit udgangspunkt i salighedsriget, altså i den åndelige del af det. Men der kender vi jo ikke rigtig noget til det. Men der forberedes væsenets erobring af den fysiske verden på den måde, at disse ekstaseoplevelser og salighedsoplevelser, som det bliver genstand for, de har også en virkning indadtil i væsenet. Nemlig en virkning, der rammer ind på alle de evnefrø, som er samlet op under hele det lange forløb i den åndelige verden, visdomsriget ikke mindst, og den guddommelige verden. Hele denne kæmpemæssige beskæftigelse med kæmpe projekter osv., som væsenet har været optaget af der, og som det har opnået en fantastisk færdighed i at håndtere, denne færdighed, den lejres i væsenet på en varig måde, altså på en blivende måde, nemlig i form af noget, man kunne kalde evnefrø. Martinus taler om talentkerner, og jeg forstår, det skal vi ind på senere. Næste udsigt. Så jeg vil bare, okay, så jeg vil bare lige nævne det her. Altså det lejres som evnefrø i væsenet, der er stabile, altså som forbliver intakte i væsenets indre åndelige struktur. Og disse evnefrø, de kommer til at spille rolle for væsenet med hensyn til at erobre den fysiske verden. Fordi vi var jo inde på, at den teknologi, som det fysiske menneske her nu beskæftiger sig med, den videreføres som organiske projekter i den åndelige materie med henblik på en gang at skulle virkeliggøres i organiske former i en fremtidig fysisk materie. Og nu kan man sige, at ringen sluttes, fordi det, som der er tale om for salighedsvæsenets vedkommende, det er, at det gennem sine ekstaser sender energier ind i hele den beholdning af evnefrø, det har, og som er relateret til alle de projekter, det har været inde i, og som jo netop har været et spørgsmål om blandt andet at beskæftige sig med disse organiske former, denne organiske videreførelse af den fortidige fysiske teknologi i åndelig materie, nu at videreføre den ind i den fysiske verden. Hvor det så gradvist kommer til syne som nye fysisk-organiske former, der opstår gennem den proces, vi gennem videnskaben har lært at kende som evolutionen. Hvor det jo starter i et rent mineralsk tilstand. Kloden her har jo oprindeligt været helt rent mineralsk. Så taler man om en præbiotisk fase, altså en før-livets fase, hvor selve livets grundkomponenter på et rent kemisk plan ganske langsomt etableres som følge af kræfternes spil. Og videnskabsmænd, de tror jo, at det simpelthen sker ved tilfældighedernes samspil, mens Martinus hævder, at det sker ledet af alle de mange evnefrø, som er samlet i de salighedsvæsener, som presser på for at komme ind i den fysiske verden. Disse evnefrø aktiverer, så at sige, af disse salighedsenergier og begynder at udsende energier udadtil, som forbinder sig med den fysiske materie, først ganske vagt og gradvist, og der har vi alle de former, som danner sig i mineralriget, men efterhånden mere og mere koordineret, og der får vi overgangsformer mellem mineralriget og planteriget, og der kan vi tale om f.eks. isblomsterne, på vinduerne og snekrystaller, og så er der nogle former krystalverdenen i det hele taget. Ja, fordi det er både mineraler og planter. Det er planter i mineralsk materie, men det er jo planteformer i mineralsk materie. Så det er tilløb til at erobre planteriet, som er den første egentlige bastion, som det er væsentligt for væsenet at erobre. Så på den måde, så spiller disse evnefrø en rolle for væsenet, og de ekstaseenergier, det aktiverer, spiller en rolle for væsenet i et samlet projekt, nemlig det at erobre den fysiske verden, få fodfæste i den fysiske verden, i et organismeprincip, der svarer til det, væsenet har brug for. Folks interesse for mineraler er jo særdeles stor i øjeblikket, i det at man taler om at kunne helbrede med mineraler, arbejde med deres energi og i det hele taget bruge mineralerne på mange forskellige måder. Tror du, det i virkeligheden er en slags underbevidst dragning mod det, som mineralet jo egentlig er, altså kort sagt en slags afkast fra salighedsvæsenerne? Det er jo en måde at se det på, men rent personligt hælder jeg mere til den, nøjes med at kalde det teori, at disse mineraler, i kraft af den rolle, de spiller, i kraft af det, de er udtryk for, nemlig et første fodfæste, væsenerne fra den åndelige verden, med høj kosmisk bevidsthed stadigvæk, om end den er lukket ind i den indre verden, at disse væsener forbinder sig med disse mineraler, er jo ensbetydende med samtidig, at der sker en indstrømning fra den åndelige verden, fra en høj åndelig verden, med en uhyre visdom, sker der en indstrøm af energier i mineralmaterien,
Og det ser jeg som en mulighed for, at disse mineraler, udnyttet på den rigtige måde, meget vel kan tænke sig at være en slags kanaler fra den åndelige verden ind i den fysiske verden, som kan udnyttes på en eller anden relevant måde i helsemæssig henseende. Som vi endnu ikke er nået rigtig frem til. Som vi måske ikke forstår rigtigt, men altså som man har fået en færd af, og tilstrækkeligt til, at man begynder at eksperimentere med det og arbejde med det. Og jeg føler mig sikker på, at der er virkelig grundlag for at nå resultater, fordi det er helt klart for mig, at disse mineraler, de er en slags transformatorer imellem den høje åndelige verden og den fysiske verden, som kan udnyttes i helsemæssig henseende. Og det er så spændende at se, hvor vi kommer hen. Det er meget spændende. Vi kan jo gå et skridt videre netop med mineralet, fordi mineralet er jo bliver tit misforstået i Martinus' kosmologi, som aha, det første væsen, det er altså mineralet. Men det er jo ikke helt sådan, vel? Både og. Altså, mineralet, det er, til trods for, at det regnes for en uorganisk verden, så er det det første udtryk for det fysiske plan for, at væsenet begynder at antage en organisk form, at det begynder at få føling ved den fysiske verden. Men altså, det skal jo så samtidig siges, at hvis man for eksempel tænker på isblomster eller noget andet, der ligesom klart viser, at her er organiske former på vej, så er disse isblomster, de er jo ikke i stand til at fornemme noget udefra. Altså, det er jo set fra den fysiske verden døde formationer. Det er utrygtelige projektioner fra den åndelige verden ind i den fysiske verden, der udtrykker, hvad det er for nogle projekter, man prøver på at få virkelig gjort fra den åndelige verden, i forsøgene på at få kontakt med og fodfæste i den fysiske verden. Så disse isblomster osv., om end man kan sige, at det er begyndende udtryk for livsformer, så er de jo ikke fuldbyrdet endnu. Det er ikke organismer, som der kan opleves noget igennem på det fysiske plan. Det er utrygteligt bare forsøg på, det er så at sige udkast til de organismer, der engang bliver virkelig gjort i planteriget først og fremmest. Der kan man så gå skridtet længere tilbage nu, sige, og det gælder jo så i endnu højere grad for selve mineralerne. Nu nævner du isblomsterne, men så går helt til de hårde mineraler. Ja, men der skal fortjener det jo at blive sagt, at faktisk så gælder det jo for de allerfleste mineraler, at de har en krystallinsk form. Og det er jo sådan en stereotyp, der er jo 7 forskellige krystalformer, som så kan varieres på forskellige måder. Og det kan man sige, det er sådan et stereotypt udtryk for, hvordan der her foreligger nogle grundplaner for organismedannelse, der kan udnyttes af de væsener, som er på vej ind i den fysiske verden, ved at de forbinder sig med dem, med deres evnefrø, og så via disse evnefrø sender energier ind, der så befordrer en fortsat udvikling af tingene frem imod planteriget. Det er sådan set den måde, man nærmest må se det på. Så man kan tale om nogle fødselskanaler. Ja, det er det faktisk. Det er brohoveder, som er tilrettelagt på en sådan måde, at væsener kan begynde at få fodfæste i det og begynde at påvirke det. Og nogle af de bedste eksempler på, at disse brohoveder er udnyttet, det er jo netop isblomsterne og snekrystallerne. For der er jo det interessante ved det, at en snekrystal, det er jo en opbygning af vandmolekyler, der er organiseret efter et bestemt skema, et bestemt sekstalsskema. Og dette sekstalsskema, det kan man sige, det er sådan den grundplan, der er tilrettelagt fra den åndelige verdens side. Men dette sekstalsskema, det kan jo variere sit uendelige som bekendt, fordi man har jo ikke fundet 2 snekrystaller endnu, der er ens. Så selve dette sekstalsskema, det kan variere sit uendelige, og her kan man tale om, at her er det individerne fra salighedsriget begynder at gøre deres indflydelse gældende, når de forbinder sig med den grundbyggeplan, som selve vandmolekylet i dets kemiske form er. Det dømmer simpelthen et snekrystal til at bygge sig op som en sekstalsfigur, men dermed er vandmolekylets rolle i den forbindelse også udspillet. Så kommer salighedsvæsenet til med sin egen energi og påvirker denne mulighed på en sådan måde, at der kommer det ene individuelle udtryk for, hvordan det kan arrangeres efter det andet, uden det nogensinde gentager sig. Og så går vi så til isblomsten. Jamen, hvis man undersøger en isblomst på ruden mikroskopisk, så viser det sig, at den er jo bygget op af snekrystaller rent principielt. Så optræder disse snekrystaller som en slags celler i isblomsten. Undersøger man isblomsten nærmere, så er den bygget op af tusinder og aller tusinder af mindre strukturer, nemlig noget, der svarer til snekrystallerne. Disse snekrystaller optræder som en slags celler i isblomsten og bygger så op til de former, som isblomster kan antage. Så kan man sige, altså, at først er vandmolekylet en grundbyggeplan, som kan udnyttes til fordel for dannelsen af snekrystaller. Så er snekrystaller en slags grundbyggeplan, der kan udnyttes til fordel for opbygning af isblomster i alle mulige former igen.
Og dermed kan man påpege et sted, hvor dette tilløb til at komme ind i den fysiske verden og få fodfæste er lykkedes og fuldbyrdet så vidt, som at der virkelig er kommet nogle organiske former til syne, vi kan genkende som noget, der ligner planteriget, og som er et tilløb til at erobre planteriget. Fordi planteriget er det første egentlige organiske område, væsenet får fat i. Eller man kan vente om at sige, når først væsenet nåede frem til planteriet, så har det virkelig for alvor fået fodfæste i den fysiske verden, i en organisk form, som danner grundlag for, at der så kan begynde at opbygges sanser, der virkelig sætter væsenet i stand til at opleve den fysiske verden. Få indtryk, ja. Få indtryk fra den fysiske verden. For alt det, vi har talt om til nu i mineralriget, det er utrygteligt forsøg på at få etableret et forhold til den fysiske verden, uden at der endnu er begyndt at komme sansning af den fysiske verden i stand for de pågældende væsener. Dertil, for at det kan lykkes, så skal disse organiske former udvikles langt videre, nemlig helt frem til først og fremmest planteriget. Og det er endda så kun det første skridt i den retning. Man kan sige, at det ord, du brugte, det var virkelig godt, altså brohoder. Ja, det er brohoder, ja. For det er sådan et godt ord, det kender vi alle sammen, det forsøg på at etablere sig. Ja. Man kunne måske gå hen og få den tanke, at her sidder der så et højt åndeligt, ekstatisk salighedsvæsen og udtænker ganske nøje planer for, hvordan disse snekrystaller nu skal udforme sig, men det er jo slet ikke tilfældet. Det er netop ikke tilfældet. Snekrystallerne, de må ses på samme måde ved hensyn til deres mange varierede former, som de nordlysfænomener, vi talte om tidligere, hvor materien altså spontant danner sig til på en måde, der er relevant for det, væsenet oplever, men ikke er direkte udtryk for det. Altså, væsenet oplever måske et sceneri i en slagmark eller et eller andet, for nu gør det firkantet, fra fortiden, og i den ydre materie, der stråler det ud sig som en vældigt nordlysfænomen med en bestemt vidunderlig struktur og noget i den retning. Og væsener med tilstrækkelig kosmisk bevidsthed og intuition kan tolke disse formationer og komme til en forståelse af, hvad det er, salighedsvæsenet oplever i sin indre verden, uden at de derfor direkte kigger ind i den indre verden, for den er utrygtigt forbeholdt salighedsvæsenet selv. Det er en privat verden, men den kan tolkes som livsytringer udadtil af væsener med tilstrækkelig intuition og kosmisk bevidsthed. Så de kan sige, nu oplever væsenet sådan og sådan og sådan og sådan, men det er en ting at sige, det oplever sådan og sådan og sådan. Noget andet, det er, at væsenet selv rent faktisk oplever det, og det gør væsenet udefra ikke. De tolker det bare. Og det samme gælder med hensyn til disse snekrystaller, at de er bare spontane udslag af det, som det salighedsvæsen, der lader sin energi at stråle ind. Der er snekrystallerne bare spontane tildannelser af det, som er relevant for denne energiindstråling. Og slet ikke noget væsenet som sådan oplever. Det er ikke noget væsenet selv prøver. Altså det er ikke noget væsenet bevidst i, at det skaber det. Det salighedsvæsen, der er ansvarlig for dannelsen af de snekrystaller, vi kan tale om, det er ikke bevidst i, at de overhovedet findes, at de overhovedet dannes til, og i slet ikke de former, de har osv. Det pågældende væsen er optaget af, det er stadigvæk sin egen indre erindringsverden. Og disse ting, der dannes i den fysiske verden, det er bare sådan automatiske spin-offs, altså afkast eller afstødninger eller virkninger af det i den fysiske materie. For mange mennesker er dette område af det evige verdensalt et svært teoretisk område. Fordi man jo i mange filosofier og hos mange filosofer møder forklaringen af de åndelige verdener, opbygning, sammensmeltning med guddommen og frem til høje åndelige verdener med aktivitet af forskellige art. Men egentlig, så at sige, aldrig har mødt det, som Martinus fremlægger igennem sin kosmologi, nemlig videreførelsen fra disse høje åndelige planer og videre igennem en spirallignende idégrundlag ind i nye oplevelser, f.eks. på det fysiske. Her er Martinus' kosmologi jo unik faktisk, og det er faktisk kun ganske få steder, at vi finder tilløb til noget, der kunne minde om det her. Og det gør blandt andet, at man tit møder hos mennesker, som jo er os i det daglige, vi møder det begreb, at vi står over for at skulle dygtiggøre os og opnå kosmisk bevidsthed, komme ind i de guddommelige verdener, opleve disse åndelige felter. Og for os er det nærmest krop umuligt at forestille os, at der skulle komme en mættelsesfase. En fase, hvor vi trækker os væk fra vores medvæsener, ind i vores egen narcissisme og i det hele taget
skulle ønske at vende tilbage til en modsætningsvis oplevelse. Og det er jo nok noget, som Martinus står meget alene med. Er det ikke rigtigt? Det må jeg nok medgive. Men det indebærer så til gengæld, at han har et virkelig relevant bud på, hvordan man kan tænke sig, at evigheden den former sig for det enkelte levende væsen på en meningsfuld måde. Og hvis man studerer hans værker og giver agt på de mange forskellige argumenter og resonemanger, han fører i marken til fordel for netop den løsning på evighedens problem, vi her taler om, så er det min erfaring, at de aller fleste mennesker vil forsone sig med det og indse, at det... Ja, jeg kan sige det med den gamle klokkestøber Bernhard Løvs ord til Martinus, da Martinus i 1930, tror jeg det var, præsenterede ham for sit verdensbillede, og herunder denne udviklings- og indviklingsfase, eller yang og yin-bue, for nu at tale i taoismens sprog, for der er man jo ikke helt fremmed for det inden for taoismen. Der siger Bernhard Løv, han var jo formand for antroposofisk selskab her i Danmark dengang, og havde jo dyb indsigt i mange ting, Steiners lære. Og han sagde til Martinus, da Martinus havde afsluttet sin redegørelse, ja, jeg må jo sige, jeg føler mig jo ikke kompetent til at rigtig tage stilling til det, de har fortalt, herr Martinus, men hvis jeg var guddommen og kunne råde, som jeg ville, så tror jeg nok, jeg ville indrette det netop på den måde, de her forklarede. Så altså, det var ikke helt uacceptabelt for ham, som jo var en mand med en dyb indsigt i en masse ting. Men nu er vi nået til salighedsriget, mineralriget her. Så er der jo andre effekter end bare krystaller og stene, som vi ser. Der findes jo kæmpe planeter og solsystemer og galakser og lignende, som jo også har en vis relevans med netop salighedsriget, ikke? Ja, det har det jo på den måde, at sådanne himmellegemer, de er jo i Martinus fremstilling også organismer for levende væsener, der befinder sig et eller andet sted i det kosmiske kredsløb, vi her har skitseret med de seks riger. Vi har jo allerede været inde på, at Martinus ser på jordkloden som et levende væsen, og hvor det jo gælder, at det nu begynder at blive bekræftet af visse områder inden for naturvidenskaben, at det er tilfældet. Og gennem det, så har vi jo en chance for at blive vendt til den tanke, at livet og livets former kan optræde på en helt anden måde, end vi har været vant til at se det. I det vi jo har været vant til at se liv som udtrykt gennem mennesker, dyrs organismer og planters organismer osv. Men altså, liv kan antage helt andre former, og det kan antage former, der ikke alene drejer sig om kloder og klodesystemer, men også sole og solsystemer, og galakser og galaksesystemer, og endnu større systemer, og fører der også mindre, meget mindre systemer, i det Martinus jo også udpeger atomer, molekyler, elementarpartikler og endnu mindre partikler, som organismer for levende væsener, bare af mikrokosmisk skala. Og for alle disse væsener gælder det, at de gennemløber dette kosmiske kredsløb i jagten efter fornyelse af deres livsoplevelse. Det er det, der er pointen i det hele. Det er, at man må forny livsoplevelsen. Og det er også det, der retfærdiggør og forklarer nødvendigheden af, at man træder fra lysets verden ind i mørkets verden fra tid til anden. Simpelthen for at skabe fornyelse i livsoplevelsen. Og at det så er forbundet med nogle meget betydelige tillægsgevinster i det øjeblik, man... Også bliver indviet Martinus' fremstilling af det, han kalder kosmiske organismeprincipper, og det hierarki, de danner, det bør nævnes i forbifarten. Men når du taler om de store himmellegemer som galakser og sådan noget, vi kan tage solen for eksempel, så er det rigtigt, det er også organismer for levende væsener, der befinder sig et eller andet sted i dette kredsløb. Og for sådan en størrelse som solens vedkommende, der er der meget, der taler for, at det er et væsen, der tilhører salighedsriget, men den del af salighedsriget, vi kalder mineralriget, måske et meget tidligt stadium i mineralriget, og som udmærker sig ved at være genstand for ekstaseoplevelser med jævne mellemrum, og hvor disse ekstaseoplevelser giver sig udslag i disse vældige solprotuberanser og soludbrydere, som jo danner solpletterne igen, som giver anledning til en vældig udstrømning af partikler, der strømmer ud i rummet og blandt andet berører jorden, og i øvrigt fremkalder de nordlys, vi kender her på jorden. Ja. Og nu er jeg lige at tage det med. Ja, nemlig. Ja. Men altså, disse vældige udbrud, alle disse funktioner i sådan et legeme som solen, det må ses som udtryk for processer, der hører til salighedsriget med hensyn til den del, der er mineralsk. Og der møder vi jo netop i andre teosofier, antroposofier og lignende idégrundlag om sollogos og disse åndelige væsener, der bebor disse planeter. Og der er jo linjetræk der, altså.
vi kan trække linjer fra den ene til den anden og se, at det er principielt noget det samme, der tales om. Ordene er forskellige og fremstillingen, men den principielt, der ser vi jo altså så pludselig et andet slags typevæsen, kan man godt sige, det vi jo altså her er i stand til at se salighedsvæsens organisme i fuld udgave. Det er en lidt anden type end den, du nævnte før, hvor det var de åndelige væsener, der kunne se nordlysene, som vi kaldte dem. Nå ja, men altså solen er jo for så vidt et fænomen, der rent principielt er beslægtet med snekrystaller og isblomster. Det er det. Det er bare i en makrokosmisk skala, hvor det så også tager sig tilsvarende anderledes ud. Utrygtigt, fordi meningen med disse forskellige principper er jo netop at skabe grundlag for en effektiv fornyelse af lysoplevelsen. Det en snekrystal bliver til i sit videre forløb, er noget helt andet end det et solvæsen bliver til i sit videre forløb. Hver for sig får de en sanseudrustning stillet til rådighed på et eller andet tidspunkt, så de kan begynde at sanse i den fysiske verden. Det gælder både snekrystallen og solen og i øvrigt også isblomsten. Men den sanseudrustning, de får til rådighed, er jo vidt forskellig i disse tre former, og vil give anledning til en vidt forskellig oplevelse af den fysiske verden, og dermed helt nye erfaringer at trække på. Og dermed opnås der rent faktisk det, som er pointen i og hensigten med udvandringen fra den guddommelige verden via salighedsriget til den fysiske verden. Man opnår det, som er pointen i det, nemlig at få fornyet livsoplevelsen tilstrækkeligt. For den sanseudrustning, disse tre typer væsener får, når de når frem til at have den, er utrygtelig en sanseudrustning, der giver dem en livsoplevelse, der er radikalt anderledes end den, de havde i den udlevede åndelige verden, de er færdige med, og som de har passeret igennem. Når deres udrustning er ved sådan at ruste op. Den er både slidt ned, og det, den kan give den oplevelse efterhånden, så gennemlevet og erfaret, så det ikke rummer mulighed for fornyelse længere. Derfor må der en helt ny udrustning til, der er fuldstændig anderledes end den, de havde. Og det kræver ikke alene, at de kommer ind i den fysiske verden, men også tager et nyt overordnet organismeprincip i brug. For eksempel, mennesket vil engang blive til en klode. Det er altså et nyt overordnet princip, men der tager i brug for at kunne skabe grundlag for en helt anderledes livsoplevelse. Og dermed får det også en fuldstændig ny sansudrustning til rådighed, der gør det muligt at opleve den selv samme fysiske verden på en fuldstændig ny måde. Man kan tage billedet af tegneserie, man har siddet og grinet længe nok af, og det sidste er den slidt op, fordi man har læst den og læst den og læst den og læst den. Og så nu må man altså købe et nyt hæfte for. Ja. Ellers er der ikke mere at grine af. Så er der ikke mere at grine af, nej. Netop. Og det er hovedpointen i det, der fører til, at væsenet fuldbyrder det for os ubegribelige at træde fra lysets verden ind i mørkets verden. Vi har igennem denne gennemgang af de forskellige riger, har vi ligesom lavet og forsøgt at tegne et signalement af både rigerne, men også af de energier, der lå bagved, de såkaldte grundenergier. Og nu er vi jo ligesom kommet raden rundt, kan man sige. Det var måske klogt at lave en gentagelsesproces og ligesom give først et slutsignalement af det enige vold, undskyld, af salighedsriget og til dels mineralstreg planteriget, og så på den måde komme hele raden rundt med de enkelte energier. Ja. Og for ligesom at se og måske give lytteren en fornemmelse af, at det er netop begrundet i disse energiers fælles kombinationer, at rigerne kan opstå, at mulighederne kan opstå, altså at rådighedsbeløbet er til stede. Ja, ja. Man kan kun betale med det, der nu engang er i punkten. Ja. Jo, det kunne der være god grund til, og i øvrigt så kan man jo sige, at hvis man i en interesse for Martinus' arbejde studerer dels grundenergierne på den ene side, og rigerne, som er bygget op af disse grundenergier på den anden side, så vil man blive slået af den kolossale overensstemmelse og konsistens, altså indre sammenhæng, der består imellem de karakteristika, der gælder for de enkelte grundenergier på den ene side, og så det, der præger de enkelte riger på den anden side, i det man må forstå, at hvert enkelt rige er sammensat af alle seks grundenergier i et særligt kombinationsforhold. Det har vi jo været inde på før. Ser vi på salighedsriget, så er det jo i overensstemmelse med, at det jo netop er en indre erindringsverden mere end noget andet, så er det et rige, der bæres primært af hukommelsesenergien. Og hukommelsesenergien, det er jo den energi, der forlener os med evnen til dels at opsamle erfaringer og arkivere dem på den ene side, og på den anden side at fremdrage dem igen, sådan at vi kan genopleve de hændelser, som tidligere har fundet sted. Og det er altså den evne, der kulminerer i salighedsriget, og som er det bærende grundlag for dette rige rent energimæssigt.
Men samtidig så gør de andre grundenergier sig jo også gældende. Der er jo 6 i alt, og de 5 andre gør sig også gældende i et eller andet, i et nærmere bestemt kombinationsforhold. Og dette kombinationsforhold, det bestemmer lige akkurat de særlige egenskaber, der kendetegner særlighedsriget, hvis man studerer det nærmere. Det kan ikke lade sig gøre at fremlægge alle enkeltheder i en mikrofon. Men studerer man det nærmere, så vil man kunne se, at det er jo klart, at det må netop være sådan i særlighedsriget, når det gælder, at hukommelsesenergien er kulminerende, og følelsesenergien er latent, for det er den nemlig. Og det indebærer, for lige at holde os ved det at følelsesenergien er latent, det indebærer, at væsenet ikke kan sanse udadtil, fordi det at sanse med øjne og ører osv., det er en måde at føle på, ifølge Martinus. Det er en måde at føle på. Og når følelsesenergien er latent, så indebærer det, at de sanser, som sætter en i stand til at sanse udadtil og have kontakt med en omverden, at det er reduceret til et absolut minimum. De er sådan set ude af kraft. Og det er jo også det, der er med til at bevirke, at særlighedsvæsenet er henvist til at leve i sin egen indre erindringsverden. Efter eget ønske. Efter eget ønske, som en konsekvens af hele den proces, det har været inde i. Og netop følelsesenergien svarer rent mytologisk til begrebet Eva i myten om Adam og Eva i paradisets have. Vi hører jo, at Eva fødes ud af Adam som et ribben, der tages ud af Adams side og gøres til et selvstændigt væsen. Og det, der her taler om, det er, at i særlighedsriget, der er Eva sovende, og Adam i en vis forstand også sovende udadtil. Men Eva-begrebet er sovende på den måde, at netop følelseslæme, der sætter Adam i stand til at sanse udadtil, det er helt latent, så det kan Adam ikke. Han er sovende i forhold til den ydre verden. Men så tages dette ribben ud af ham og gøres til et selvstændigt væsen. Og det tolker Martinus på den måde, at netop følelseslæmet så bringes til igen at starte op senere i særlighedsriget, der hvor det begynder at blive talt om mineralriget. Så starter Eva op, og det betyder, at væsenet ganske småt begynder at kunne ane en lille bitte smule af den verden, der er udenfor. Og denne anelse, den kommer specielt til udtryk i et senere rige end særlighedsriget, nemlig planteriget. Og så i endnu højere grad, og faktisk maksimalt til udtryk i det rige, der kommer efter planteriget, nemlig dyreriget, hvor der er veletablerede sanser osv. Men det er Eva-fænomenet, der fødes i særlighedsriget, som udtryk for, at på et tidspunkt, så begynder væsenet så igen at bygge en sansestruktur op, der sætter det i stand til at kontakte den ydre verden. Det var følelsesenergien. Man kan vel også sige, netop der med følelsesenergien start i mineralriget, at det er vel også det, der gør det muligt for væsenet at få de første spæde indtryk fra planteriget i form af små anelsesoplevelser. Altså den begyndende oplevelse af den fysiske verden. Den begyndende konkrete berøring med det åndes princip, det såkaldte åndes princip. Og nu ikke længere besmykket med det, som ligger i guldkopierne, at brødet er taget af det. Nu er der virkelig brød i det, men omvendt, så er væsenets sansemæssige bæredygtighed, disse sanser, det har på disse tidligere stadier, de er så vage, så ringe kvalitet endnu, at det indtryk, væsenet rent faktisk får af disse hårde påvirkninger, som det modtager i den fysiske verden, det bliver allerhøjst til nogle svage anelser inde på bevidsthedsplanen, som ikke engang kan konkurrere med det egentlig er optaget af, nemlig stadigvæk sin indre erindringsverden. Det er jo det primært er optaget af. Og så kommer det, som nu disse spæde nye sanser overhovedet kan befordre, det begynder så at komme ind som impulser, der forsøger at forstyrre og påkalde sig opmærksomhed, sådan at væsenet mere og mere får drejet sin opmærksomhed mod den fysiske verden. Og det er en langvarig proces, som nøje er forbundet med, at følelseslæmet vokser til, at Eva-skikkelsen vokser sig stærkere og stærkere, og kan bære en mere og mere differentieret sansning. Det var følelsesenergien. Så har vi altså talt om følelsesenergien kontra hukommelsesenergien. Hukommelsen er dominerende, og følelsesenergien er altså helt latent. Så kan vi tale om tyngdeenergien. Den var latent i den guddommelige verden, og vokser nu i særlighedsriget frem til sit første vækststadium. Og det er et udtryk for, at nu forbereder dette tyngdeenergi-læme, som bærer tyngdeenergien, det forbereder sig på, at igen skulle takle den tunge, modstræbende fysiske materie. Det skal der nemlig tyngdeenergi til, for at man overhovedet kan. Og derfor er det nødvendigt, at dette tyngdeenergi-læme, det vokser frem i særlighedsriget, som en forudsætning for, at væsenet overhovedet kan begynde at forbinde sig med den fysiske materie. Det var tyngdeenergien. Så er der instinktenergien. Den er meget vigtig, og den er i sit andet vækststadium i særlighedsriget.
Og det er et udtryk for, at væsenet i den situation, det befinder sig, og med henblik på at træde ind i den fysiske verden definitivt, bliver afhængig af at kunne befordre automatfunktioner i kolossal målestok. For eksempel? Ja, altså alle de automatfunktioner, som skal finde sted i den organisme, det hånden får til rådighed. Fordi den bevidsthed, væsenet får på det fysiske plan til at begynde med, den er så ringe og så beskeden, at det ikke via sin egen bevidste viljeføring kan vedligeholde alle sine kropsfunktioner. Det er fuldstændig uoverkommeligt for det, og derfor er det så nødt til at få det etableret på et automatisk grundlag, og det tager instinkt energien sig af. Og det er så det, vi oplever som alt det, der i vores egen krop bare sker. Det bare sker, ja, som en selvfølge. Hjerteslag og alle mulige andre funktioner i kroppen. Det er instinkt energien, der varetager det, efter et skema, som ligger nede i de evnefrø, vi talte om tidligere. Det er jo programmet for, hvordan det skal fungere. Så er intelligensen, den er nu degenererende, den kulminerer jo i visdomsriget, begynder så at aftage den guddommelige verden, og er nu endnu mere aftaget i dagligdagsriget, men den er tilstrækkelig til at kunne assistere væsenet i dets hukommelsesfunktion, når det drejer sig om at håndtere hele det hukommelsesmateriale, det har, og især når det drejer sig om at redigere om i det og omgruppere det osv. Og her spiller så intuitionen, som jo er i sit første degenerationsstadium, en meget vigtig rolle, nemlig så væsens evne til netop at udnytte dette hukommelsesmateriale i stadig nye og nye og nye kombinationer. Altså idéerne? Idéerne, ja. Få idéer til, hvordan det kan omorganiseres og bringes til at optræde i stadigvæk nye former, som altså giver fornyelse i livsoplevelsen i tilstrækkelig grad til, at det fastholder væsens interesse. Og det er altså den måde, disse seks grundenergier optræder på i salighedsriget. Og skal jeg kort repetere det, så er det altså hukommelsesenergien kulminerer, følelsesenergien er latent, tyngdenergien er sit første vækststadium, instinktenergien, der befordrer automatfunktioner, er i sit andet vækststadium, intelligensenergien, der er den rationelle evne, er i sit andet degenerationsstadium, og intuitionen, som giver idémulighed, er i sit første degenerationsstadium. Og med hele den kombination er der lagt op til, at væsenet på en helt relevant måde kan erobre den fysiske verden. Det har alle de forudsætninger til rådighed, der skal til, for at det kan lade sig gøre, at det erobrer den fysiske verden og får etableret sig i et helt nyt organismeprincip. Nu kan det jo være svært som lytter at sidde og opleve det fulde overblik over sådanne kombinationer. Og vi kan da også derfor kun her give et overblik om, hvordan tingene hænger sammen. Men igen og igen kan det ikke gentages for tit at sige, at disse energier og deres sammensætninger, det er det, der danner grundlag for, at verden kan se ud sådan, for at væsenet kan se ud sådan, for at væsenet kan gøre sådan, for at væsenet overhovedet kan tænke, føle, handle på sådanne måder med sådanne midler. Det gælder alle rigerne. Ja, det gælder nemlig alle rigerne, ja. Og nu hvor vi ligesom har talt lidt om rundgangen i de forskellige, så kunne vi jo sådan ligesom sige, hvis vi gik en lille rundtur, så kiggede, hvornår var det, hvilken energi kulminerede, og hvad kan det specielt udtryk for? Ja, altså, og vi kunne lige gå turen, vi kunne starte med planteriget for eksempel. Jamen altså planteriget, det er jo så det rige, der vil afløse salighedsriget som det første rige, hvor væsenet egentlig har fået etableret sig i den fysiske verden. Og hvor det med hele den situation, det befinder sig i, hvor det siger farvel til den åndelige verden, til den høje bevidsthed, det havde der osv., er afhængig af i den grad at kunne befordre automatfunktioner, som skal vedligeholde hele den organisme, som det har fået etableret forløbigt. Og det er ensbetydende med, at væsenet er afhængig af automatfunktioner, og grundlaget for det, det er netop, at i det rige, der kulminerer netop den grundenergi, som er bærende for automatfunktioner, tilfældigvis, kunne man sige. Og det er det jo selvfølgelig aldeles ikke. Men det er altså instinktenergien. Den kulminerer i planteriet. Og modsat, så er intelligensenergien, der er instinktenergiens modsætning, den er netop latent i planteriet. Og det indebærer jo netop, at væsenet kan ikke løse problemer igennem rationel tænkning som plante, men kan kun befordre automatfunktioner. Og det er så til gengæld genialt til. Hvis vi går videre så til det rige, der afløser planteriget, det er dyreriget, så har man der, at tyngdenergien kulminerer. Og det er relevant for et væsen, der må overleve på det dræbende princips præmisser, og derfor afhængig af en voldsom fysisk udfoldelse, ikke mindst som rovdyr.
og dermed afhængig af netop den grundenergi, som giver anledning til, som er grundlaget for dynamisk udfoldelse, for fysisk dynamisk udfoldelse. Men hvor det så også gælder, at dette væsen, der simpelthen lever sit liv på det dræbende principspromisser, og derfor i allerhøjeste grad er i modsætningsforhold til de spilleregler, der gælder i den høje guddommelige verden. For dette væsen gælder det, at netop den grundenergi, der er bærende i den guddommelige verden, nemlig intuitionsenergien, den er latent hos dyret. Så på den måde er der en nøje indre konsistens mellem det ene og det andet. Og går vi så videre til det rigtige menneske, hvor næstekærlighedsevnen kulminerer, der har vi, at følelsesenergien, der netop bærer føleevnen og følelseslivet og hele emotionslivet, der er følelsesenergien kulminerende, hvorimod hukommelsesenergien er latent. Og det vil sige, at væsenet her udpræget, udadrettet og ikke optaget af sin egen indre verden. Og det vil sige, at vi har et væsen, der er lige det modsatte af det sandhedsvæsenet er. Og så kommer vi så frem til visdomsriget, hvor intelligensenergien er kulminerende, og hvor væsenet excellerer i en maksimal udfoldelse i den åndelige materie med vældige projekter, der indebærer nødvendigheden af, at det kan håndtere ufattelige datamængder rationelt og hele tiden. Og der har vi netop et væsen, som bevidst lever i at skabe projekter og folde dem ud, og som derfor i høj grad er afhængig af intelligensenergi, men som modsat ikke er særlig afhængig af automatfunktioner, fordi det har en så stor kapacitet i dagsbevidst problemløsning via sin intelligens, at det ikke i synderlig grad er afhængig af automatfunktioner. Og det vil sige et væsen, der er lige modsat plantevæsenet. Ja, der får vi to modsætningsvis. Ikke? Netop, ja, men alle seks riger kan vise som modsætninger til hinanden. Vi havde jo netop, at plantevæsenet, det var en modsat situation af intelligensvæsenet, og tilsvarende intelligensvæsenet selvfølgelig en modsat situation af plantevæsenet, hvilket bekræfter sig i, at mens intelligensen kulminerer hos visdomsvæsenet, altså intelligensvæsenet, så er netop instinktenergien latent hos dette væsen. Går vi så videre til den guddommelige verden, jamen så har vi netop, at intuitionsenergien, der er det højeste bærende, den er kulminerende i det guddommelige væsen, mens den energi, der er bærende i dyreriget, der er den guddommelige verdens modsætning, den er latent. Her, og det er den energi, der hvor vi bor, og det er jo den energi, der befordrer det dræbende princip. Det er der slet ikke brug for i den guddommelige verden, hvor man indskrænker sig til at arbejde selv med den åndelige materie i ganske tynde og luftige modeller, og derfor er der brug for et minimum af tyngde energi for overhovedet at kunne flytte noget materie. Og det er relevant for, at tyngdenergien er latent. Så på den måde er rigerne altså modsætninger til hinanden. Sælesrighed, hvor hukommelsen er kulminerende, og det vil sige, at væsenet er udpræget indadvendt, og tilsvarende er følelsesenergien latent, og det vil sige, at det er slet ikke i stand til at kontakte den ydre verden og være udadvendt. Og i modsætning til det står så? Det rigtige menneskerige. Så det rigtige menneskerige og sælesrighed, de er modpoler til hinanden. Visdomsriget og planteriget er modpoler til hinanden, og den guddommelige verden og dyreriget er modpoler til hinanden. Når nu salighedsvæsenet sidder i sin salighed og begynder at række sin bevidsthed ind på det fysiske, kan man sige, ved denne gradvise evolution eller indvikling ind i materien, som finder sted, så har den jo stadigvæk sin dagsbevidsthed i den åndelige verden. Det kan man jo ikke sige om planten. Eller hvordan skal vi forstå dagsnatbevidst? Ja, det er vist begreber, vi ikke har talt om. Nej, nemlig. Men Martinus opererer jo med begreberne dagsbevidsthed og natbevidsthed, forstået på den måde, at dagsbevidsthed, det er udtryk for den bevidsthedstilstand, som væsenet primært er engageret i, og hvor det har sin største bærekraft. Mens natbevidstheden, det er en sekundær bevidsthedstilstand, som det tyr til, når det har brug for at hvile i sit forhold til dagsbevidstheden, altså når der har brug for at hvile ud fra dagsbevidstheden. Vi kan tage mennesket, som er dagsbevidst på det fysiske plan, og hvor denne dagsbevidsthedstilstand jo er forbundet med et vist slid og et vist pres. Og du mener at lave radio og sådan noget? Ja, for eksempel. Jamen alt muligt. Altså på et tidspunkt, så bliver det behov for hvile af hele den struktur, der bærer dagsbevidstheden. Og resultatet er, at man trækker sig bort fra den og ty til en anden form for bevidsthed, altså natbevidsthed. Og det er jo det, der sker for mennesket under søvnen, hvor bevidsthedslivet så midlertidigt overflyttes til visse planer af den åndelige verden, samtidig med, at det fysiske legeme kan hvile og blive renset ud og så videre, gjort klar til igen at kunne bære dagsbevidstheden, når den nye dag gryer. Dette dagsbevidstheds- og nathedsbevidsthedsgreb, det gælder faktisk for alle rigerne i et vist omfang.
Men det er mest udpræget i den fysiske verden, og her igen mest udpræget i dyreriget. Fordi dyreriget, det er den mest udprægede fysiske verden, og hvor man må forstå, at det at leve i den fysiske verden mere end noget andet sted i disse seks riger, er forbundet med slid og pres og stress og overvindelse af problemer og anstrengelse i det hele taget. Og derfor så er det mest udpræget i den fysiske verden, i dyreriget specielt, at tale om en dagsbevidsthed og natbevidsthed. Men også planteriget, der er et fysisk plan, har et forhold til dagsbevidsthed og natbevidsthed, men der er det faktisk således, at mens dyret og det jordiske menneske har sin dagsbevidsthed i den fysiske verden, det er jo der, vi er vågne, og sin natbevidsthed i den åndelige verden, så gælder det for planten, og i øvrigt også for mineralvæsenet, og altså dermed salighedsvæsenet, det modsatte, at disse væsener, de har i begge tilfælde deres dagsbevidsthed i den åndelige verden, og deres natbevidsthed i den fysiske verden, og det hænger simpelthen sammen med, at natbevidstheden, det er udtryk for den bevidsthedstilstand, der har den reneste bærekraft. Og det gælder jo både for salighedsriget og planteriget, for plantevæsenet, at det er den bevidsthed, de har i den fysiske verden. Det er jo den, der under opbygningen, som endnu er meget spæd, og derfor har en ringe bærekraft, den kan kun tjene som natbevidsthed for disse væsener. Mens der, hvor de har deres primære bevidsthedstilstand, både for plantens vedkommende og salighedsvæsenet, det er jo netop i den åndelige verden, og her igen i den indre verden, de lever i. For det gælder både for planten, som det gælder for salighedsvæsenet, at der er tale om et liv ved siden af det, vi kender som den fysiske planteorganisme, nemlig det liv, væsenet lever i den verden, det er på vej ud af, nemlig den åndelige verden, og her faktisk salighedsriget. Planten, plantevæsenet åndeligt set, er et videreført salighedsvæsen, og dermed et væsen, som også lever sin primære tilstand i en indre erindringsproces. Og det er i denne indre erindringsproces, det stadigvæk mobiliserer sit erfaringsmateriale og erindringsmateriale på den måde, der gælder for salighedsriget, således at der sker en ekstaseoplevelse for væsenet, der igen beliver de evnefrø, det har med sig, som igen bevirker, at hele den fysisk organiske proces, det er i gang med at få etableret, den stadigvæk får næring, stadigvæk får nye impulser, sådan at det fysiske plantevæsen kan blive ved med at udvikle sig og tage del i evolutionens proces. For at nå frem til det, der er det egentlige mål, det forløbige mål, med denne indviklingsproces, vi nu taler om, nemlig dyreriget. For ligesom det rigtige menneskerige er det sande mål for det jordiske menneske, sådan er det egentlige dyrerige det sande mål for plantens udvikling. Og dermed for den indviklingsproces, der taler om, fordi Martinus taler jo både om udvikling og indvikling. Og ved indvikling, der forstår han det, at man fra den åndelige verdens lette materie vikler sig ind i den fysiske verdens tunge materie, og til sidst, så at sige, er fængslet i en stabil fysisk organisme, man besværligt må flytte rundt med fra sted til sted. Og modsat det taler han så om udviklingen, der netop består i, at man forfiner den fysiske organisme og mere og mere afvikler sin binding til den fysiske materie, sådan at man til sidst helt kan frigøre sig fra den, og det sker jo igennem faserne i det rigtige menneskerige med materialisation og dematerialisation, hvor man så kan træde ud til sidst, helt træde ud af sin berøring med den fysiske verden og nøjes med at være i berøring med den lette åndelige materie. Og det er det, der kendetegner udviklingsforløbet. Så dette kredsløb, som vi har talt om, det deles altså i en udviklingsbue og en indviklingsbue, hvor indviklingsbuen starter i kulminationen af den guddommelige verden og går igennem salighedsriget, planteriget og kulminerer i dyreriget, hvor så udviklingen for alvor begynder med det jordiske menneske og passerer igennem det rigtige menneskerige, visdomsriget, og så når tilbage til den guddommelige verden, hvor det så igen vender. Nævnte du sådan lige en passant, at dags- og natbevidsthedsstrukturen var noget, som jo var til stede også i de verdener, hvor vi måske ikke forestiller os så meget af den, og hvor der heller ikke er så aktivt. Men du nævnte, at det var især i den fysiske verden, altså i den jordiske menneskehed og dyreriget, at det var til stede. Hvordan nu med et åndeligt væsens dags- og natbevidsthed? Ja, der optræder fænomenet også, men altså som sagt ikke nær så udpræget. Fordi der former det sig simpelthen på den måde, at det har jo nogle meget stærke sider i sin bevidsthed, nemlig de evneområder, det er specielt at dyrke op og interessere sig for midlertidigt. Det kommer jo hele raden rundt inden for evner osv. Men i en eller anden rækkefølge, det selv vælger alt efter sine interesser osv.
Og der gælder det, at der hvor det har sine primære evner, der har det også den største kontaktflade udadtil til det enorme bølgelængdeområde, som den åndelige verden egentlig er, hvor det kan kontakte alle mulige forskellige andre væsensformer, typer osv. Og der hvor det har sin primære bærekraft åndeligt set, der har det sine dagsbevidsthedsfunktioner. Mens det i de interessesfærer, som det ikke dyrker så meget, eller som egentlig mere eller mindre ligger brak, der har det sin sekundære bevidsthedstilstand, altså sin slags natbevidsthed. Og der kan det trække sig tilbage til, sådan at det afbryder kontakten, den meget intensive kontakt, med hele den berøringsflade, det har, og som stiller store krav, fordi det gælder jo i den åndelige materie, at der er der kun det, man selv skaber sammen med de andre væsener. Der er ikke en fast, stabil verden, sådan som vi har det her på det fysiske plan, hvor kloden stiller en stabil verden til rådighed med træer, buske og marker og bjerge osv. Det har man ikke i den åndelige verden. Der er kun de formationer, man hele tiden selv skaber. Og det er anstrengende. Det er trods alt forbundet med en indsats og en vis anstrengelse. Og der kommer jo tidspunkter, hvor man trænger til så at hvile fra det. Og så slipper man, afbryder man kontakten med denne berøringsflade og trækker sig tilbage til disse mindre udviklede interessefelter. Det vil sige, at man for eksempel, ligesom vi andre, talte i telefonen med nogen, så længe vi røret på, og sunder os lidt, inden vi ringer op til den næste. Ja, sådan set. Det kan man godt sige. Det er et meget godt billede på det. Ja. Nu siger du, at det dvæler så i de interessefader, som vi ikke har videreudviklet. Hvad får du ud af det? Hvad væsenet selv får ud af det? Jamen, det får jo det ud af det, at det er jo i disse reserve interessesfære, at fremtidens muligheder ligger gemt, og som væsenet kan pusle med som udgangspunkt for nye fremstød med hensyn til det at opleve alt det, som den åndelige verden byder på af muligheder. Det har jo for væsenet grundlag i de interessefelter, som det endnu ikke har taget op til virkelig dyrkelse. Det rummer jo et utroligt reservoir, et fantastisk spektrum af kontaktmuligheder inde i sin egen åndelige struktur, hvor det til enhver tid kun udfolder et vist omfang, et vist antal af dem, og hvor der så altså er en stor reserve tilbage, som det kan trække sig tilbage til og pusle med og begynde at tænke lidt over, hvad kan vi så bruge dem til, og hvordan kan vi folde dem ud og begynde at forbinde dem med det andet, vi beskæftiger os med. Jeg har nærmest til hverdag, sådan at der hele tiden kan ske en fornyelse. Og det er jo noget, der bliver stadig mere aktuelt, jo længere væsen trænger ind i den åndelige verden. I det, denne indtrængen i den åndelige verden, og dermed altså udviklingsprocessen, den er ens betydende med, at man tager større og større områder af den åndelige verden, så at sige i besiddelse, skaber sig i kontakt til større og større områder i den åndelige verden, hvorved det jo også bliver mere og mere krævende, og hvilket i øvrigt kun kan lade sig gøre, fordi væsenet er så heldigt, havde nær sagt, at de evner knyttet til grundenergierne, som det er afhængig af, de er netop kombineret på en sådan måde, at efterhånden som det trænger igennem udviklingsforløbet i disse åndelige verdener, så får det netop de evner, der er brug for i den sammenhæng, mere og mere til rådighed. Og det vil sige intelligens, intuition og hukommelse. Disse evner udvikler sig mere og mere. Hukommelsen for eksempel, den er jo latent i det rigtige menneske, men så begynder den at spire frem i visdomsriget, får en endnu større bærekraft i den guddommelige verden, og det skaber en stor forandring, og kulminerer som sagt i salighedsriget. Intuitionen, der starter i det rigtige menneske, og vokser frem igennem visdomsriget osv., og intelligensen, der lige sådan har et udviklingsforløb, disse tre vigtige intellektuelle evner, de følges ad i et vækstforløb igennem disse åndelige verdener, det rigtige menneske i visdomsriget og den guddommelige verden. Og det gør, at væsenet kan sådan set etablere en mere og mere omfattende dagsbevidsthedsforhold til den åndelige verden. Og det betyder så igen, at natbevidsthedstilstanden eller begrebet, det indskrænkes mere og mere efterhånden, så væsenet nærmer sig den guddommelige verden. Og i den guddommelige verden er natbevidsthedsfænomenet simpelthen et minimum. Det er så latent. Og det her igen sammen med, at væsenet har en så utrolig åndelig kapacitet, at det faktisk ikke behøver at hvile. Fordi når det så begynder at trække sig ind i sine egne hukommelser, ja, så er det en slags natbevidsthed. Jamen det er det nemlig. Ja. Det er så reaktionen på det, og dermed har vi jo i øvrigt et andet argument og en anden begrundelse for, at det rent faktisk sker, at væsenet trækker sig ind i sin egen indre erindringsverden, ud over det, vi har talt om med, at det er lys i lys, og kontrastprincippet virker ikke, og jeg-fornemmelsen begynder at svigte, og det har brug for at igen at forny sin viden om det onde osv. Det er simpelthen, at det bliver også træt på et tidspunkt i den guddommelige verden, fordi der er næsten ikke nogen natbevidsthedsmulighed. Og så på et tidspunkt, så spirer det altså aktuelt med noget, der svarer til natbevidstheden. Og den mulighed, væsener tilbage, det er netop at trække sig ind i sin egen erindringsverden.
afbryde kontakten udadtil, altså sætte den åndelige telefonsvarer på.